Fuck, det er fedt, mand. Lige se, hvad nu. Du var vild, altså. Ja, det er fandme vildt. Så du ikke Jakob også, mand. Det er helt... sådan der. Lav. Ja. Oj. Det der. Det er stor, mand. 25.000 kroner til de koster, ikke? Ja, så laver man det der. Nej, hvor er det fedt. Ups. Nej, Kæft fordi. det er fedt at få en video. Ja, det er også godt. Det ser jo god video, det er lidt svært at følge dem begge to på. Ja. Så har vi logoen Extreme, den er nok godt. Det bliver en lækker og flipper rundt om der. Aften hyggefilm. Ja. En gang en hyggesmæk. Så går man bare ud og sådan noget. Ja, lige præcis. Jeg prøver lige det samme. Det kan jeg fandme også. Kom ikke tro det andet. De flipper bare står og laver det med det. Det er larm, det er helt andet. Den bliver fed, ikke? Ja, helt Det også. er sindssygt god lyd, mand. Han har bare slet ikke taget power på noget tidspunkt. Altså, der er bare så meget knald i. Jeg har også set motoren inde. Nej. Jamen, den er senere, der kan byde af. Den er gigantisk. Ja. Oj. Jeg har fået 700. Der var man ikke engang. Hvad siger du? Jeg mener også, at han har fået 700. Jeg ved ikke, om han har den endnu, men han skulle i hvert fald have den. Det er noget med det. Jeg tror, han fløj med 700 til Strække Masters. Nej. Det gør han ikke. Nej, jeg synes ikke. Hvad siger han? Sådan der. Kommer de hjem med begge to. Ej, hvor er det ondt.